Goddag alle sammen. Vi er på vej op til vuggestuen. Klokken den er tidligt, fordi at vi skal være der en time før. Fordi jeg skal nå en bus eller et tog. Så jeg kan nå at være i København sådan forholdsvis normalt tid. Forholdsvis tidligt. Ja, så hvad hedder det? Vi er lige en time op, før vi plejer. Så det var sådan 10 minutter i 6, vi vågnede. Super. Jeg er oplagt til møde nu. Så hun er afleveret. Nu er jeg på vej ned for at tage bussen, så jeg kan komme ind til, hvad hedder det, banegården. Ja. Og så vi kan nå toget. Jeg tror, vi er sådan... Eller hvis vi når det bus, jeg lige har kigget på, så er vi forholdsvis god tid. Men jeg var sindssygt bange for, at jeg ikke ville nå toget. Men ja. Jeg tror, vi er nogenlunde på den. Så har jeg fået købt morgenmad. Nu skal jeg bare lige vente på toget. Og jeg skulle bare kun et stop. Så det burde være her lige om lidt. Okay. Kogeren sted. Agtigt. Jeg ved godt, jeg er på Nørreport, men rimelig kogeren egentlig det her sted. Så lidt sci-fi-agtigt. Matrix. Jeg løber det ikke. Jeg skal forresten mødes med Mads og Bure. Jeg tror Bure han har I set før. Jeg ved ikke om jeg har set Mads, men jeg har ellers i hvert fald set ham på Spørg Kasper kanalen. Men dem skal jeg med til det der møde der med. Så ja, jeg skal lige se om jeg håber lidt de står dernede, eller så bare gået op eller et eller andet. Jeg håber i hvert fald bare de er der. Så jeg ikke bare kommer der. Men det tror jeg de er. Altså er du deroppe eller hvad? Og hvor er du henne? Jeg ved ikke hvor jeg går. Jeg har bare slået adressen op, og så går jeg bare efter den. Altså jeg er der sådan 3 minutter over 11 eller sådan noget. Nå, Google Maps de vil have mig ind igennem den her park her. Det er meget sødt. Så kan jeg lige kigge på folk der hygger sig. Er Mads kommet? Nej, vi skal bare gå ind. Goddag. Den er 3 minutter over 11. Ja, det gik super godt, ikke? Ah! Yes. Så blev det også lidt fornemt. Altså, han stod ikke engang stille.
Det er fandme fedt. Snur lidt. Kom for helvede. Den var... Jeg går. Jeg tror lige, jeg er død af varme. Kæft, hvor jeg sveder, mand. Hvad er DSB? Har I hørt om aircondition? Jeg tror seriøst, jeg er ved at dø af hedeslag. Hvor kæft, hvor er det ulideligt varme, mand. Og ja, jeg har det der fucking læderjakke på, og det var det dummeste overhovedet. Jeg kunne tage på her til morges, men jeg har så haft den af, og det er stadigvæk fucking varmt, mand. Også bare fordi der er inde i bussen, der er der bare lukket vinduer, der er intet der er åbent, og der er bare selvfølgelig intet aircondition, inden den er toget, mand. Det var bare rent, sad bare helt presset sammen, og ikke noget luft, og folk svedte, og fuck, mand. Jeg vil lige have noget luft i hovedet her, men ja, toget det var lidt forsinket, så jeg har... Vi når det stadig til tiden, men jeg tror, vi ville komme lidt før, men ja, vi når det i hvert fald til tiden. Der er også 1000 mennesker her i Odense lige nu, der bare tager bussen og sådan noget, der skal til Odense og sådan noget, fordi der er det der tenderbox der. Altså, jeg skal sjovt nok ikke selv til det, men jeg skal til en anden festival, kan jeg sige. Det skal nok blive meget spændende med at vlogge derfra. Og det er første gang, jeg har faktisk aldrig været på en festival. Jeg har været på Roskilde Festival før, og det var kun for at filme. Så der tog jeg hjem efter, vi havde filmet. Ellers har jeg ikke været på andet. Vilo! Jeg går lige ind og får hentet hende. Jeg vil lige slutte vloggen af her for i dag. Jeg ved godt, de sidste... par dage, der har de sluttet sådan lidt mærkeligt med, at det bare er blevet klippet lige til. Altså, jeg har gået masser af timer. Men det er fordi, lige når vi kommer hjem, så skal jeg lave mad med det samme. For at, ja, men ja, det er lige meget. Men jeg er ikke noget at filme mere i dag. Jeg har siddet redigeret her, og jeg faldt i søvn efter fra jeg var puttet. Så vågnede jeg, så jeg lige redigeret den der madvideo. Filmet her forleden har jeg lige redigeret færdig. Og så, det var bare musik, der manglede der. Så ja, den vil jeg i hvert fald gøre, så den bliver planlagt en eller anden dag snart på Spørg Kasper. Men ja, det må I se til. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. Hej.